Det er mig. Selv har sagt, hun vil prøve. Nu kan hun sgu da være kokkestolen. Jeg tør ikke, du kan. Giv hende en kokkestol i stedet for. Du får en fod. Lige det kan ikke engang. Ej, prøv nu rejse hende op. Hvad er det på hovedet? Så får jeg så på hendes fod. Mathias, hvad har du set til den her situation? Det er fedt. Det er fandme fedt, da. Line, hvordan har du det i nuværende situation? Nuværende situation? Jeg kan sgu ikke rigtig sætte ord på det, Julius. Line, jeg kan ikke komme rundt om dig. Vi bliver nødt til at vende hende om, ellers er kendt. Hjælp, Mathias. Det er jo jeg træk, hvis du har hele vejen rundt. Bare for det her, hun bliver løs. Ikke klip hende ind i kildscenen. Klip hende ind i kildscenen. Nej, lad være med at klip hende ind i kildscenen. Nej, der er stadigvæk et ben, der er tæppet fast. Nej, nej. Det var sjovt. Det er et tværs over maven endnu. Det var min, jeg sved alt. David, på en skala fra 1 til 27,5, hvor meget nød du så det her? Hvor er det sikkert? Jeg nød det nok 30. Indeed. Jeg tror bare, jeg tændte lidt på det. Det var lidt boneren. Er du okay? Okay. Kan du sige farvel til dine fans? Det her, det vil gå worldwide på hele YouTube. Ja, jeg er ligesom sådan noget for Jackass. Ja.